Good choice. Jeg er glad for, at jeg får det. Jeg er træning i Great nu og hvad. Okay, sådan. Vi tager bare den her. En standardbane. Fordi nu har vi prøvet de der DLC-baner mange gange. Jeg tror, hvis alle har fået et chance for at prøve dem, tror jeg. Ja. Hvis jeg skal være ærlig. Nu drikker jeg lige det. Næste gang skal du prøve at være Zeus, Chris. Okay, det kan jeg godt. Han får AP utrolig hurtigt. Jeg ved ikke, om du lagde mærke til det. I noticed. Leave it to me. Yeah. Oh shit. Voldsom med den kniv der. Okay, det er første gang, jeg prøver med Graves, så jeg har en undskyldning for at være dårlig. Selvfølgelig, det er jo meget convenient. Ja, ja, ja. Oh shit, det er kniven, åbenbart. Ah, Christ. Ah, fucking. Are you kidding me? Fyrer bare lige en turret ned med det hele, åbenbart. Hvad fanden? Det gik det stærkt. Ah, fuck. Jeg kan ikke ramme en skid med ham her. Ah, det gik det bare galt. God damn it. Oh, you've got to be kidding me. Donkey punch. Oh shit, jeg glemte hvilken med Graves og min. Get down. Bye. Are you kidding me? Bare fyre alle de dumme turrets noget hele tiden. Jeg skal skifte ud. Jeg skal have en shotgun. Ej, giv mig min shotgun. Tak. Yeah! Ej, så skyder jeg Lasse væk, og så bliver jeg ramt af den der. For helvede! Dårlig timing alligevel. Jeg havde lige to folk, der kunne være human shield for mig. Og det fucker jeg bare op. Wow. Du var. Ej, min shotgun er væk. Piss og lort. Yeah, easy money! Oh shit! Are you kidding me? Okay, Emmett Graves er faktisk fint nok. Det kunne være, hvis jeg træner lidt med, om jeg kunne være god. Måske. Måske en dag. Are you kidding me? Ah! No! Uh-oh. To gange ved at lægge en træk. Åh nej! Det havde jeg ikke lagt mærke til. Det går galt der. Det går meget galt der. Fuck! Nej, dumme Dante! Få mig væk herfra! Få mig væk! Få mig væk! Få mig væk! Ja! No! Okay, måske ikke lige det bedste brug af hans level 3, men... No! Easy money! Knap så easy, når man ikke rammer nogen, hva'? Så står jeg bare her og spammer, hvis det skal være sådan. Donkey punch, lige der. Easy money! Hørte I det der easy money der? Oh fuck! No! Lige sidste sekund, god damn it. Det var ikke mig. Det... What? Vent jeg? Hold kæft, man er med Graves, han er bare glad da. Prøv at se ham. Helvede, han er glad ved et. Hvad fanden sker der? Og ja, vi behøver egentlig ikke skifte nogen ud nu, gør vi? Når at Oliver han det ikke lige virker for ham. Jo, det gør det. Så er det MH, der bliver nødt til. Han har været med mange gange. På grund af alle de problemer der, så MH. Og Oliver. Ellers så ryger MH ind igen, bare rolig. Så nok komme ind igen, hvis der... Sådan! Håber vi, det virker igen. Håber vi på, at Oliver kan komme
Yep. Okay, han sagde, at jeg skulle spille som Zeus. This should be amusing. This should be amusing. Det er rigtig godt, det der. Så tager jeg. Så kører vi. Jeg tager Ratchet! Det har jeg ikke glemt, det har ikke tænkt over. Fuck, man. Har du fået dig det? Nu tager vi bare den her. Fordi den bane kan jeg godt lide. Hvis du lige næste runde bliver Isaac, så har du været den her, og så har du været alt. Ja, yeah. God pointe. Jeg skal være Isaac næste godt. Gang. Så det er rigtig godt, ja. Skal være Isaac næste gang, ja. Så nu krydser vi alle sammen fingre på, at du kommer med. Nå, ja. Okay. Sådan jeg kommer med nu, ikke? Kan jeg godt love dig for, at jeg bliver galt. Hvad fanden? Hvad sker der her? Og der står faktisk nej, okay. Okay, jeg kan lige så godt lege lidt med de her mus, så. Okay. Jeg er galt lige nu. Vi vender tilbage lige om lidt, når jeg fikser det her. Og vi er tilbage. Oliver, han har skrevet til mig, at det er nok, fordi han ikke har pakkerne. Men det forstår jeg ikke, hvorfor at, de ikke siger så. Så vi prøver lige, hvis jeg bare tager en almindelig bane her. Hvis nu bare tager, ja, hvad for en kan jeg egentlig godt lide? Vi tager bare den her. Så hvis Oliver forhåbentlig kan komme ind nu, ellers så bliver vi nødt til at holde op med at bruge DLC-karakterer, så han kan være med. Næste runde, jeg er med i, så må du meget gerne vælge Dreamscape. Hvad for en bane? Jeg kan ikke huske, hvad for en bane der. Nå. Nå, jeg kan ikke lige huske, hvad for en bane der siger, men det er da godt nok irriterende, hvis spillets løsning til, når man spiller sammen med andre, der ikke har DLC-pakken, det bare er smidt mod af kampen. Det er da pisse i tænderne. Men ja, nu tager vi en normal bane. Og forhåbentlig fucker det er ikke helt, det er ikke det hele op, selvom jeg tager Zeus. Okay, kom nu. Den sidste også. Ja, tak. Så han kan ikke spille på banen. Okay. Got it. Jeg forstår. Ah! Med Paravas new look her. Ah, holder det. Jo, oh, jeg skal væk fra hans level litter. Det er helt sikkert. Jamen, du godt med det her. Ah, nu går det galt. Ej, hvor var det en svær level litter, ja. Kom i gang med. Wow, gravity! Det virker til, at cirkelknappen, rundknappen, det er sådan hans teleport eller defensiv angreb. Okay, nu trucker DK måske måske online. Det kan være, han kan komme med, så. Skal jeg godt nok lige holde lidt mere styr på, hvem der er, der skal ud, og hvem der er, der skal ind. Jeg tror, det er Lasse, der skal ud, så. Og så skal trucker ind. Det bliver svært at holde styr på. Ah, goddammit, de hjælper heller ikke, der kommer sådan en der. Are you kidding me? God, den er, ham er Zeus, han er godt nok brusten af helvede til. Den er svær. The king of the gods, my ass. Ej, du hold. Ja, rolig, trucker. Rolig, du. Ej, så bliver jeg bare ramt med fisken. Går det galt, alt sammen. Ah, shit. Ew. Oh! Det kommer ikke til at ske. No! Hvorfor skulle jeg lige blive ramt igen? Jeg er ikke klar til at komme ind.
helvede. Okay, så tag dem her. Kan det være, at du kan få nogle bedre moveshows? Sådan, så får jeg det lige skidt. Giv mig dem der. Nej, Gratchet også. Fuck! Det er da godt nok to super moves, som minder meget om hinanden. Det skal være ærlig. Ja, bare gå efter YouTuberen, det er fint. Åh, fanden. Ah! Det går galt, ja. Jeg hører over på din mikrofon, at min mikrofon virker fint. Vel hvad? Hvem er det, der også bruger mikrofonen? Jeg forstår det ikke. Ah! Fucking A. Jo! Nå, det er Oliver. Okay. Nå, jeg er bare frozen. Fuck mig nederen. What a rotten way to end the match. Ikke sådan her, en rapper skiv burde være. Jeg tror måske ikke, en rapper bliver skudt rimelig meget på, eller hvad? God, jeg er overrasket over, at jeg klarede mig så godt. Hvad sker der? Holy fuck, det var elendigt med Zeus. Nu skal jeg være Isaac, og jeg tror... Hvad var det nu, jeg sagde? Var det ikke... Er det egentlig ikke Danny, der skal ud? Jo, jeg tror faktisk, det er enten Danny eller Lasse. Jeg kan desværre ikke holde så meget styr på det. Nej. Jeg tror desværre, jeg bliver nødt til at kigge... Danny, og så... Invite Trucker, han er ikke med. Sådan. Og jeg måske skal MH ind i stedet... Så er det MH bagefter, ja. Jeg prøver at holde styr på det her, prøver vi... Vent hvad? Uden at snart købe de nye pakker. Danny! Danny for fanden. Jeg tror det er mig, der bliver kicket næste runde. Ja, det er svært, Lasse. You know the drill. Sådan. Skal jeg være Isaac? Isaac! Okay, det kommer til at lyde dårligt, hvis jeg ikke har synket musikken, eller lyden ordentligt. Beklager! Sådan kan det gå. Okay. Hvad var det... Hvad var det for en anden? Gør en lille... Ja, jeg kan ikke huske, hvad det var for en, han gerne ville have. Men det kan i hvert fald ikke blive DLC-banerne, for det er ikke alle, der har dem. Dreamscape. Det var den. Var det ikke den, han sagde? Yeah. Var det ikke den, han sagde? Det håber jeg. Lige så kan jeg lige godt home to fast. Okay. Ja, det bliver nogle spørgsmål, der er til at svare på. Ja. Hvad snakker de om? Skal de til eksamen, eller hvad? Spørgsmål, eller hvad? Jeg tror, jeg okay. Jeg er god til at styre. Vi se, hvordan det er lige går. Og en af mine bedste venner her, han er owner total med sveje. Kaiser. Crazy Daisy. Helt umiddeligt. Yay, Dreamscape. Wood. Nå, så blev det skippet da. Det gad de ikke se på. Okay, det er den der... Ah, fuck. Fik han det bare, den... Helt ærligt, den bedste ven her, han kan få superangreb level 2, inden for et halvt minut. Der var den! Ja, ja. Helt vildt. Wow! Godt, jeg røg væk fra festen. Ah, fuck, så røg jeg lige tilbage igen. Ah, dammit. Du er med den nok sjov, det var. Ja, ja. Prøver jeg i hvert fald. Bøn! Let's see what you can do. Okay, var det Isaac, der snakkede der? Isaac, hvorfor begyndte du at snakke i det hele taget? Ah, det er længere at snakke, men jeg ved... Jeg skulle lige bringe det op igen. Wow, okay. Så fik jeg stjålet noget AP der. Farvel, Chris. Farvel! Jeez, Louise, folk begynder at blive kæppere lige pludselig. Oh god. Gå væk med jeres kombo. Aaaaaah! Det går galt, det her.
Ej, jeg skulle lige lave den 1-2 combo. Ej, hvad sker der? Jeg fik jeg fandme ikke ramt nogen. Det var endda level 2. Sådan noget pis, mand. Ej, det ved jeg ikke engang. Shit! Okay, det må være den her. Må det ikke? Jeg ved ikke, hvad Lugro gør. Skal ikke afsløre svaret? Buttholes. Get off my plane! No! Ah! Jeg kunne hellere have været et spørgsmål fra Red Dead Clank. Åh, fuck. Goddammit. Ja. Oh, jeg var bange for, at jeg brød ned der. Jo, ah, nej. Sammen med Sly også. Ej, var det kun én, jeg fik der? Fuck. Jeg tror kun, jeg har dræbt én med den her kamp. Men en, jeg glæder mig til, at komme ind her i PlayStation Nordstørs, det er Spyro. Ja, keep on dreaming, så han er ikke ejet af Sony længere. Fordi der er en masse grupper, der er samlet sig. Overtime, shit! Der var nogen, der stod lige. Ja, bare. Holy fuck! Men altså, jeg tror, at det der med Spyro, der sker, fordi der er en masse, der har samlet en gruppe. Der er en masse, der har samlet en gruppe om at få Spyro og Crash ind. Ain't gonna happen. Det er stadigvæk, hvad jeg tror. Jamen lige præcis. Fuck! Og det er det, de her amerikanske fans her, de gerne vil have. Fuck! Så, oh! Det kæmper de for. No! Og det er bare helt galt. Nej, så blev jeg ramt alligevel. Shit. Nej, så ramte jeg engang. Hvad fanden sker der? Jeg kan slet ikke med de her super moves her. Så er der også en masse, der gerne vil have Sauron. Hvem? Sauron? Ej! Jo. Hvad sker der for, det er bare en sjælm? Det er super creepy. Okay, jeg kan overhovedet ikke finde ud af Isaac. Det var da helt vanvittigt. Oh god. Nå, men det er Lasse, der skulle i nu, tror jeg desværre. Okay, fint. Moving on. Jeg tror, vi tager to kampe mere. Bliver det så jeg nødt til at korte det dag. Hvem vil du så have? Det lyder det sgu ikke. Og hvem er det så? Så er det MH, er det ikke? Jo, det er MH. Okay. Hvem skal så have? Jeg vil gerne have Kat igen. Nors. I don't care what you say. She's awesome. Du. Ah, come on, Christian. Du gør det værre for dig selv, end det burde være. Når hver gang jeg synger med, så hvis spillet og min tale ikke passer sammen 100%, så kommer til at lyde af helvede til. Fuck. Nå. Tekniske problemer aside, så synes jeg, det har været meget fint. Vi har sådan opsummeret, vi har sådan gået igennem alt DLC og sådan noget, og vi prøvede de her baner i starten, men det kan vi ikke længere, så desværre. Og jeg kan ikke sige random, fordi så vælger de måske dem der. Så det går ikke. Og hvad for en tager vi? Vi tager bare Hades, eller God of War. Ja. Whatever. Du er bare for fedkæbet, skal jeg bare sige. Hvem er det, der snakker?